Frederik, Nej. tag mine briller på. Nej. Det her, det var en test. Altså, hvis der er nogen mennesker, der ser den her video, det er bare en test. Altså sådan, vi kan lave slow motion, lave det grønt, og det er bare en test. Så I skal ikke bare gøre hvad som helst ved den. Ja. Og så skal vi op og danse. Og prøv lige at filme nummer 2. Og så kommer Andreas, og vi sætter det på YouTube. Og vi sætter på det. Andreas, vi sætter det på YouTube. Nej, det gør jeg ikke. Jo, vi gør. Ej, skal du se det her? Den er på YouTube. Hvad er det? Hvad er det? Det er mus. Du er mere lys på den der. Det ser så sort ud. Andreas, du ved godt det der kommer på Andreas! Andreas, vil du ikke se? Nej, Andreas, kig lige det hurtigt.